Hej, mit navn er Michael Bylder. Jeg er 18 år gammel og går på HF på Campus Vejle. Jeg har hørt i radioen og læst nogle artikler om, at motion og fitness vil kunne motivere i skolen, og det er forhåbentlig det, at det vil resultere i, efter det her projekt er færdigt. Du kan bruge den måske til inspiration op i formålet, eller undskyld, i hypotesen. Når du så har gjort det, så går du lige herop under værkort, og under værkort, der skal du lige herud. Det er første dag på træningsprojektet. Jeg ved ikke helt, hvad min tilgang bliver, hvilke øvelser jeg skal lave. Men jeg har lært nogle teknikker på YouTube, som jeg gerne vil prøve af i dag. Dag 8 på træningsprojektet. I gang med opvarmning. Jeg kan mærke, at jeg er kommet ind i en fast rutine. Jeg er mere motiveret. Træningen kører. Jeg er blevet mere intens. Ja. Det er sidste dag på træningsprojektet. Det er i dag, det hele slutter. Jeg kan mærke, at det har været en fed oplevelse det her. Og det har givet en masse. Det har hjulpet mig på min motivation, og jeg er blevet mere aktiv i skolen. Og også projektet her er jeg blevet mere aktiv. Vi startede lidt sløjt af første dagen. Jeg synes, jeg har kæmpet mig op. Og nu træner jeg hver dag, og har tænkt mig at blive ved med at gøre det.